Ich möchte den Storkuben haben. Nå, vi kan lave interview. Hvordan føles det? Jeg satte jo personligt på et sted mellem 800 og 25 heste. Det lyder sgu meget godt. Hvordan har du fået så mange heste? Det er et helt nyt koncept. Kører med 8 ventiler på en totakter. Det lyder spændende. Spændende. Og så med indirekte indsprøjtning. Ja, med hele indbegrebet ved det nye indirekte indsprøjtning. Det er jo meget kompliceret. Det er meget få mennesker, der forstår at beherske det. Nu vil se, jeg satser på, at Robert han kan få en reel måling ud af det, selvom den er meget svær at dosere på gassen. Den har jo et tomgangsområde, der ligger på omkring 13.000-18.000 omdrejninger. Den er meget svær lige at ramme rigtigt på gassen. Det er få millimeter, der gør, at den tager 20-30.000 omdrejninger mere. De fleste Formel 1-teknikere, de er jo begyndt at udnytte den teknologi, jeg har udviklet på i mange år. Næste år så skal vi prøve at se, om vi ikke kan trække 3-74 heste ud af vand- og dampmaskiner. Jeg har købt sådan en lille hobbykit til Hans. Jeg regner personligt med omkring 74 heste nu.